Hermed en lille reportage fra det kolde Hirtshals. Vi vælter i sne. Så jeg vil lige vise her, hvordan det ser ud. Ja, og vi har vores udsendte medarbejdere her, som bare synes, det her det er så sjovt at være ude i. Ja, det der her. Ja. Det er bare så sjovt. Det er lige omkring middagstid lørdag. Og det vælter ned, og det er det sådan set gjort siden i går. Og det kan også ses på, at vi nu er efterhånden ved at have sne op til vindueskanten nogle steder. Og det er mere eller mindre ufremkommeligt. Vi beklager de rystede vælter. Og vi kan se, ind til stuen, det er noget af det, vi sådan skal have lige så snart der er til at komme ud. Jamen, så skal vi rydde sneen væk, fordi det ligger simpelthen oppe i huset her. Så det gør noget. Og strøhus dernede, det skal vi nok også lige fejre lidt sne her. Og skal vi lige se lidt, hvordan det ser ud herude. Det er rent sagt lidt kaotiske tilstand. Altså man kan ikke se, at jeg har skovlet sne her for en halv time siden. Det fører lynhurtigt til. Så vi tager et view ned ad vejen her, så får man også lidt en fornemmelse af, hvordan det ser ud. Vi har simpelthen bare sne, så det gør nu. Det er helt vildt. Jeg vil sige, jeg kan knap nok komme frem igennem snedyngerne her. Ja, han synes, det er sjovt. Ingen tvivl om det. Hermed farvel og tak for Sandagers udsendte nyhedsbureau. Over and out.